Hey, can I see? Ah. Piss, man. Ja, vi løb længere. Vi løb længere frem, jo. Skov container. En skov længere fremme. Ja, tak. Bare sidde og burger. Mark? Jeg ved ikke, hvor det kommer fra. Ja, tak. En i vinduet på burger. Det er fucking det lige. Jeg ved ikke om jeg ikke har noget mere luft på eller fuck der sker. Ja, den virker sådan lidt slap. Det ligner også vi er rundt om. Ja. Og de er oppe på siden af på sandfaren. Vi har aldrig lige rykket rundt om. Åh, oh, jeg siger, så var der bare lige the gang her. Vi kan bare rykke frem. Bagved varevogn, bagved varevogn, bliver sagt. Han har sgu lige så stort fælles. Nej, han sidder ned, han sidder ned. Ja, han sidder ned. Hvorhenne? Han sidder dernede, barn. Nede bagerst. Ja, nede bagerst. Er du gal, mand? Er du sindssyg? Det der, det var ikke sjovt. De er stadig derude, de er stadig derude, de er stadig derude. Pas på højre side, Christian, højre side. Grøn bygning helt ude. Du kan se vinduet, se vinduet. Pas på, pas på, pas på hovedet, pas på hovedet. Pas på grøn bygning i vinduet. Han er ned. Ej, mate. Ah, nej, det var ham her. Det måtte han godt tage, faktisk. Anders, vi prøver at rykke venstre rundt om svognen. Ude igennem skoven. De koncentrerer sig om det her område lige nu. Ude igennem, ind igennem den nye by. Hvis der er kamera, så er jeg på. Ja, så er vi på. Kom, ud igennem skoven. Ja. Vi rykker lige her. Jeg ved dig, Mads. Nej! Pas på. Ah, ram! Ram! Men det var fordi, du stoppede op, mand! Åh, jeg fik lige 3-4 nakkeskud, mand. Det var fint at stoppe, mand. Hvor mange kan der være tilbage? Jeg ved ikke. Kom, Anders, kom nu, kom nu. Ja, ja, ja. Jeg ved ikke, hvor du vil hen, mand, og nu er det bare her først. Jamen, jeg kan ikke lide at føre den. Jeg ved ikke, hvor vej vi skal. Vi er fanget derovre.
Det her, det var en mærkelig vej. I know. Det var en syg vej. Nej, det er det jo galt. Bare, ja, bare fly ind i container. Han er med. Åh, det var et langt skud, det der. Ja, du vendte ryggen til lige her. Der er sådan et, han siger. Pas på. Den løber op til næste, ikke? Jeg fik dem, jeg fik dem! Anders, jeg fik alle tre. Wow, pas på. En til. Anders? De er der endnu. Jeg var død lige meget, tror jeg. Det er en situation, det der. Altså, jeg kunne lige så godt bare tage en, og så var det det.